gerne sige til Søren Birk, at formidling, det er en svær ting. Jeg blev omtalt i Landbrugsavisen. Det var ikke mig, der havde sat overskriften. Foreningen for Reduceret Jordbearbejdnings formål med at sende en pressemeddelelse var faktisk, at det heller ikke, selvom man ikke pløjer, er så nemt at overholde de ting, fordi man var kun så direkte. Så det var pressemeddelelse på FRDK skulle vise de problematikker, der er i det. Og derfor vil jeg bare kunne fuldstændig sige det samme, som Holger Hedlund Poulsen siger, at problemet er, at der er en masse mennesker i systemet, der har sovet omkring de regler. Og så må du gerne komme med udfaldet imod mig. Det kan jeg så godt holde til. Og jeg skal være fint for at arbejde nok. Det er sådan set problemet for mig at lave. Tak. Både bestyrelse og direktion gør for at fremkomme med viden og holdninger, som i stor udstrækning er med til at sætte en ny dagsorden i debatten omkring landbrugsforhold. Hvis ikke bæredygtigt landbrug havde eksisteret, ville dansk landbrug have været meget ilde stedt i dag. Noget, som har meget stor prioritet i øjeblikket, er at holde de borgerlige politikere fast på den holdningsændring, de tilsyneladende har givet udtryk for de sidste halvanden til to år. Det er noget, selvfølgelig er bæredygtigt landbrug bevidst om dette. Personligt fjerner jeg mig mere og mere fra landbrug og fødevare. Hvis mange andre har det på samme måde, kunne det være, at tiden til snart er moden til at vælge fra og gøre bæredygtigt landbrug bestemmende. Specielt hvis det er rigtigt, at vi står for 70% af landbrugsproduktionen. Og jeg vil give Flemming Fugle ret i, at det som bæredygtigt landbrug specielt har opnået indtil nu, det er netop at vende debatten. Tak. Ja, Erik Mikkelsen. Jeg vil også gerne takke for en særdeles god beretning. Men så vil jeg også gerne sige, at jeg synes, det ville klæde bestyrelsen, hvis de havde delt regnskabet ud herover ved indgangen. Det synes jeg, det er lige plads til forbedring lige på det punkt. Men så vil jeg gerne gå ind på jeres politik omkring faglige fakta. Og det synes jeg, det er en særdeles god indgangsvinkel at holde sig til fakta. For fakta, det kan jo ikke diskuteres. Men så vil jeg spørge, er I enige med Landbrug & Fødevarer, at fakta er fakta? Og hvis ikke er det, så kan fakta jo alligevel diskuteres. Det som de ikke også er enige. Det var det ene. Og så var det en anden, som ikke kunne være med i dag. Han sagde, at han ville godt stille en lille smule spørgsmålstegn ved de ugebrev, der blev sendt ud, om det virkelig kunne passe. Eller om det er smurt lidt for tykt på en gang imellem. For det er egentlig den tanke, vi tit ofte har. Kan det virkelig passe? For det er ikke noget, der er stærkere end det, I gør i en holdsag til fakta. Og så har jeg en særdeles god kontakt til mange politikere, og de er også begyndt at få den tanke, at det er nok lidt om det, I siger. Og det skal der måske gøres noget ved. Problemet det opstår så måske, når de politikere, de går i ene rum, enten sammen eller med sig selv. For så spørger de sig selv, hvordan kan det her egentlig fremme min politiske karriere? Og så begynder det faktisk at blive noget mere vanskeligt. Så er det egentlig op ad bakke, for selvom vi er voldsomt godt orienteret, og politikerne er en lille smule orienteret, så er vælgerbefolkningen, de er overhovedet ikke orienteret om det her. Og er det ikke noget, der er mere vigtigt for en politiker, end at blive genvalgt? For mig at se, så er det kun, at det er pressen, man skal have fat i,
Og hvis de virkelig skal flytte noget, så er det tv, man skal have fat i. Så skal man have tv til at lave en såkaldt dokumentarudsendelse om det store miljøbedrag. Så begynder vi at komme derhen, hvor det virkelig kan flytte noget. Men det er jo nærmest en totalt umulig opgave at nå dertil. Men jeg synes, I gør et fantastisk stykke arbejde i bestyrelsen, og jeg er imponeret over, at I kan producere så meget med den lille organisation, I har. Tak for det. Tak til manden med bøg. Og jeg kan forsikre dig for, at de 70% det er korrekt, men det er altså sammen med ham, der sidder her, og så Landsforeningen Danske Mælkeproducenter, og der er vi på 70%. Og vi har lovet hinanden, vi står last og bræst i det her. Og det er klart, politikerne, de bliver lidt svage i koderne, hvis de mener, de ikke bliver valgt, som der bliver sagt. Men der er vi jo så vores opgave at holde dem på rette vej hele tiden. Og det kan i hvert fald hjælpe, hvis I tager fat i jeres lokale politikere. Og det er jo selv, det behøver jo ikke være folketingspolitikere, bare politikerne i kommunerne at sige til dem hver gang, sørg nu for at påvirke op i systemet. Og det med eller efter har vi diskuteret. Og til Bente Andersen, du har været os en god ven, du har hjulpet os meget med mange ting. Der kan være, der var en finke, der røg af fadet med en arve, men det må vi jo selvfølgelig få tilbage på sporet.
sige, det er korrekt. Vi skulle have udleveret det regnskab her over ved døren. Det bliver der rettet på. Og så er det korrekt, hvad der står i vores ugebrev. Problemet er bare, at fakta overgår fantasien. Og hvis I havde været på Agerskov-mødet sidst, hvor Steffen Olsen Kluth, som er jurist og har arbejdet med det her nu i 20 år, han siger, jamen, man tror det ikke, før man har oplevet, man har set rapporter, der er blevet væk, man har set referater, der er blevet lavet op, man har set folk, der er blevet truet. Han har prøvet alt. Han siger, og vi må, jeg må, dem der siger, hvad jeg må sige, som der siger, jeg må ikke sige lige med Østeuropa, det gør jeg slet ikke, men det gør jeg altså lige. Og Bjarne Brønserud har knoklet med det her vand. Og hør nu her, det er korrekt det her. Man flytter målstregen hele tiden. Uanset hvad vi gør, vi er jo flinke folk, vi vil jo gerne gøre det så godt som er, og det har vi nu prøvet i 20 år. De flytter bare målstregen. Det hjælper ingenting. Vi er nødt til at sige nok og nok. Det er både frækt, og det er uærligt, det man foretager sig. Bjarne, bliv ved. Du skriver mange artikler i aviserne. Det er også noget, der er vigtigt. Hvis I ikke selv kan skrive, så kontakt vores presseafdeling. Så få dem til at hjælpe med at skrive, hvis I har en eller anden idé. De klummer, der er skrevet i aviser og sådan noget, de er meningsdannende, og det, hvis vi kigger tilbage for bare 2-3 år siden, der stod jo kun lige nogle ridsedasser og løbe af det hele. Nu står der altså noget andet, så det hjælper.